En af mine venner har sagt, kan du prøve at lave en video af, hvor mange sjove ting, du har lavet? Nå. Ja. Ikke helt. Hvor tog vi så den grøn? Fordi det var en sportsdrik. Nå ja, så kan vi måske trykke på noget, hvor det ikke skifter farve. Ja, jeg har prøvet det. Okay, kom så. Okay. Og vi kan drikke alt. Åh, oh, nej. Jo, Martin, alt. Jeg er klar. Okay. Kom nu, ikke. Giv ikke børnene 5 milliarder. Vi skal lige se, hvor meget der er. Okay, nu Martin. 3, 2, 1. Nej, Martin. Vi starter på 3, 2, 1. 3, 2, 1. Du kan lige løg ned i skålen. Vent lige. Det er en god måde, når man skal have løg. Det er til, du skal drikke det, når du kan det. Vent så, du vil løg i vand. 3, 2, 1. Og vi har nogle glas, to glas på siden af hinanden. Lad os tage bare lidt. Jeg har smagt noget. Ja. Det ligner pudding. Havde du dig selv for at gøre det her igen? Jamen, det er godt sørt, jeg har smagt det uden det vand. Andreas, vi tager ned på 3. 3. 2. 1. Inhaler! Vi har challenge lørdag. Dag. Jeg tror godt, at vi skal vide. Se, hvad du har gjort. Jeg er bare lidt frisk. 3, 2, 1. Skal jeg have vand? Altså, min er jo stærk, så jeg tænker, mælk, det skal jo lige... Må jeg sige... Ja, det må vi ikke for min far. Hvor irriterende. Nu har vi stået her i 3 minutter, og bare ikke givet den det rigtigt. Nu lagde vi det rigtigt. 2, 1. Jeg kan ikke få det op i suret. Men vi viser, hvor mange mærkelige ting, man kan ødelægge en Marie-kiksmæk. Lad os bare komme i gang. Dun, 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 dun. Det bliver fornærmet.
holder... Han prøver at æde den. Thank you.